Tak for så sød en introduktion, og jeg vil også sige tak til jer for at komme i regnvejret. Min 17-årige søn fortalte mig, da jeg kørte, nu skal du ikke være ked af det, mor, hvis der kommer færre end fem. Så det, jeg er meget glad for, at I kom. Så det, jeg vil prøve at fortælle om, det er forskning, som vi startede i USA, men nu, vi nu kører løs på her i København på, på Panum. Og det kommer i og for sig fra den baggrund, at neurovidenskab er et felt, som mange meget smarte folk går ind i. Og den måde, de ser det på, og den måde, de lærer os det på, dengang jeg blev trænet, det er i virkeligheden at tænke på hjernen lidt som en computer. Og det er et af de her billeder, det er et af dem, der er blevet lavet under det europæiske Brain Initiative. Og det i virkeligheden prøver at afbilde alle de forbindelser, der er i hjernen, hvor nervecellerne forbinder hinanden. Og ideen bag det her projekt, det er, at hvis vi kan måle eller afbilde alle de mange billioner af nerveceller, vi har, så forstår vi måske, hvordan hjernen virker. Så forstår vi måske, hvorfor vi får skizofreni osv. Og det har altid irriteret mig lidt, fordi når man er læge, så ved man, at hjernen er langt fra at være en computer. Hjernen er ligesom nyren, ligesom hjertet. Det er et organ, og et organ består af væv, og vævet består af celler. Og de celler skal overleve, og de skal overleve en meget lang tid, og specielt i hjernen, fordi hjernen har en dårlig kapacitet til at forny sig. Så vi er i og for sig født med de celler, som vi skal både lære med, huske og også bevæge vores krop omkring, indtil vi bliver de nogle af 80 år, hvor de fleste dør. Så når vi tænker på så andre organer, så ved vi virkelig meget om, hvordan man holder dem sunde. Vi ved for hjertet, at det er virkelig vigtigt at gøre exercise. Vi ved for tarmen, at det er vigtigt at forholde ordentlig funktion og spise fibre. Og vi ved for nyren, at hvis man har tendens til nyresten, drikke en masse vand. Vi ved faktisk også, hvad er rigtig vigtigt for langtidshelbredet af hjernen. Og I ved det alle sammen, og det er, at søvn er fuldstændig vigtig for, hvor godt vores hjerner fungerer. Hvis vi vågner op efter en dårlig søvn, eller hvis vi er blevet op en lang tid om natten på grund af en fest eller noget, så fungerer hjernen ikke særlig godt. Vi er ikke særlig hurtigt til at opfatte ting. Vi har måske hovedpine, og vi kan være en forstyrrelse for omgivelserne. Hvis det fortsætter mere end en dag eller to, så kan man faktisk få epilepsi og få vrangforestillinger, som nærmest minder om skizofreni. Så det store spørgsmål for mig var, at jeg var uddannet som læge her i København i slutningen af 80'erne. Og det var faktisk spørgsmålet, hvorfor er søvn så utrolig vigtig for hjernens helbred? Og der vides enormt meget om det. Jeg vidste ikke særlig meget, fordi det var ikke noget, jeg havde forsket i. Og det er omkring 10 år siden, jeg begyndte at stille det spørgsmål. Og jeg havde faktisk aldrig på lægevidenskab, der havde vi faktisk aldrig på det tidspunkt haft den eneste time om søvn. Det var ikke del af lægeuddannelsen på det tidspunkt. Det håber jeg, det er nu. Men jeg gik så ind for omkring 10 år siden og så på, hvad vides der om, hvorfor vi sover. Og der vides faktisk rigtig meget. Det er et stort felt. Og det her, det er bare, jeg kan lige læse det op på dansk, det er for eksempel, at søvn er vigtig under udviklingen af fosteret. Og man mener, at REM-søvn, der er, når man er rapid eye movement, man mener, det er faktisk det, der lærer hjernen at snakke med rygmarven. Så det er super vigtigt under udvikling. Vi ved også, at det formentlig er vigtigt for at huske. Fordi folk, der har lavet undersøgelser, hvis de siger til patienterne, okay, I kan ikke sove, så husker de ikke. Så det tvivler jeg lidt på den opdagelse, fordi det kan også bare udtrykke, at hjernen bare ikke fungerer så godt generelt. Men der er mange undersøgelser, der tyder på det, og der er et stort felt, der er udviklet omkring det. Vi ved også, at søvn er vigtig for immunforsvaret. Og hvis man er syg, så bliver man normalt meget træt, og hvis man af en eller anden grund ikke kan sove, så tager det faktisk længere at bekæmpe sygdommen. Så det er helt sikkert vigtigt. Men en ting, som er overraskende, det er, at når vi sover, og i og for sig ikke bruger hjernen til at interagere med vores omgivelser. Vi snakker ikke, vi ser ikke, vi gør ikke så meget. Så går den
mængde energi, vi bruger, den går meget lidt ned. Så den sovende hjerne bruger næsten lige så meget energi som den vågne hjerne. Og det er i og for sig lidt overraskende. Hvad jeg slet ikke forstod, fordi når jeg var begyndt at læse de her sådan artikler, der var omkring det, det var, at ingen af de her funktioner, som man kendte, forklarede, hvorfor alle dyrearter, inklusive mennesker, dør, hvis de ikke får lov at sove mere end blot nogle få dage eller en uges tid. Og det gælder lige fra fluer og orme til mennesket. Så søvn har en eller anden fuldstændig fundamental betydning for overlevelse. Og det forstår man ikke, og det er det, vi måske kan besvare en smule af. En lille studie her, som er lavet af en forsker, der hedder Sigrid Vesaille fra Penn Sleep Clinic, hun kiggede på noget, der var meget mild søvndeprivering. Og det, hun gjorde, det var, at hun holdt sin mus vågne i 3 timer, efter de skulle falde i søvn. Så de sad og legede med dem. Det var jo sådan en behagelig måde at være vågne på, og musene tog ud til at more sig med at få nye ting ind i buret. Og så lå hun dem tilbage i deres bur, og lå dem sove så meget de ville ind til næste dag. Og det gjorde hun så 3 dage i træk. Så bare 3 dage, hvor man går 3 timer for sent i søvn. Og det hun fandt, der var virkelig overraskende efter min mening, det var, at hun fandt, at i et hjerneområde her, der hedder Lucus Civilius, der fandt hun, at nervecellerne, der er sorte, og de udsender alle deres processer her, efter bare 3 dage med lidt forstyrret søvn, så havde processerne fra nervecellerne, mange af dem var forsvundet, og de var meget mindre komplekse, end de var, og det er sammenlignet her. Så det tyder meget overraskende, synes jeg selv på, at søvn er faktisk så vigtig, at bare 3 dage af at miste nogle timer søvn faktisk ændrer strukturen i hjernen. Når man så kigger på, hvorfor er det så vigtigt, hvorfor har den hjerne reageret så meget på ikke at få lovet sovet, så tænker man på, hvad med andre organer? Reagerer de også på samme måde? Og det gør de faktisk ikke. Der er ingen, der har vist, at for eksempel leveren eller hjertet fungerer fundamentalt forskelligt eller dårligere, hvis dyret eller mennesket ikke sover. Så der må være et eller andet, som hjernen virkelig behøver under søvn. Og når man så spørger om det, så kan man spørge om, hvad mangler hjernen da, som alle andre organer har? Og der er en ting, som hjernen totalt mangler, og det er også spinalmarven, og det er, at de totalt mangler lymfekar. Så det har vi lært faktisk i medicinsk skole. Det er en del af det, og det vides om lymfekar for eksempel, at hvor tæt de ligger, er faktisk en funktion af, hvor aktivt det væv er. Så væv, der er meget aktiv, som for eksempel nyren, har en frygtelig masse lymfekar. Væv, som ikke er særlig aktiv, som huden, har meget få. Så det vides, at det normalt reflekterer det. Og hvordan ser de ud, lymfekar? Lymfekar er nogle blindekar. De starter midt i vævet. Og det, de gør, det er, at de suger ekstra væske op. Og samtidig med, at de suger den væske op, så optager de også forskellige affaldsstoffer. Og for eksempel, hvis man er ude at løbe en morgen og løber rigtig hårdt, så vil nogle af muskelcellerne, de vil faktisk blive beskadiget, og de vil frigøre deres proteiner, de har inde i cellen. Og der er det ikke muskelcellerne selv, der vil nedbryde det her, der er blevet frigjort. Det faktisk bliver alt det her sådan proteiner, så det er myosin og sådan noget, det bliver transporteret via lymfekarret tilbage til den generelle cirkulation. Så det, der sker, det er, at de her små blinde lymfekar, de forener sig til større og større kar, og til sidst så bliver de dumpet ud her i vena cava, der ligger lige ved hjertet, og derfor så kommer lymfevæsken tilbage til blodet. Og hvorfor gør det det? Det gør det, fordi blodet vil løbe gennem leveren, og leveren kan man se på eller betragte, som om det er det organ, der simpelthen er vores professionelle recycling plant. Den tager op de gamle proteiner, bryder dem ned, genbruger dem og laver andre ting. Og det er ikke ubetydelige mængder, vi faktisk sender tilbage til leveren. Det er faktisk 24, tror jeg, gram af protein hver dag, som kroppen, men ikke hjernen, sender tilbage til det. Så kan man spørge, man kan også sige, at det er vigtigt, fordi at hvis lymfekarrene ikke fungerer, og her der er en stakkels mand, der har fået en parasitinfektion i sine lymfekar i benet, og der sker så det, at proteinerne ophober sig, og proteinerne holder på væsken, og derfor smuldrer benet op. Så hvad med hjernen? Hjernen er det metaboliske mest aktive organ, vi har. Så det bruger faktisk 20% af al energien
vi laver. Det er fantastisk, fordi det er et meget lille organ. Det vejer kun 2% af hele kroppens vægt, men det bruger faktisk 20% af hele energien. Det laver også en masse nye proteiner. Hjernen genopbygger sig selv hele tiden. Det laver nye, fibre, og det bryder ned sin membran, det sætter nye receptorer ind. Så en meget simpel kalkulation viser, at hjernen faktisk fornyer sig selv med 7 gram protein hver dag. Det er ret meget. Det er som et lille stykke kød, den gør. Og hvis den gør det og bygger så meget op, så vil det også sige, at hjernen skal bryde ned alt det. Den skal faktisk komme af med 7 gram af skrald hver dag. Og der kan man spørge, er det virkelig rigtigt, at hjernen skal gøre det via recycle? Og det er det, folk tror i feltet. Faktisk tror folk i feltet, fordi at hjernen ikke har nogen lymfekar, at hjernen er tvunget til selv, og hjernecellerne selv er tvunget til at recycle alle de her proteiner, bryde dem ned til aminosyre og bygge nye op. Er det et vigtigt spørgsmål overhovedet at stille? Og det er det nok, fordi alle de sygdomme, vi har, som er funktioner af aldring, og som forårsager demens, og det er for eksempel selvfølgelig Alzheimers sygdom, det er Parkinsons sygdom, det er Huntington, det er ALS og nogle prionsygdomme. Alle de sygdomme, hvis man går en lille smule væk fra dem og lader være at tænke på de specielle symptomer og hvilke områder hjernen de afficerer, så kan man sige, at de alle sammen sygdomme er en beskidt hjerne, fordi i alle de sygdomme her, hvor man bliver dement, der ophober der så proteiner, som hjernen ikke kan komme af med. Så det er sikkert vigtigt at vide, hvordan hjernen kommer af med sine proteiner. Hvis vi tager en speciel sygdom som Alzheimer, så kan man spørge, ved vi noget om, hvorfor de proteiner, der ophober sig i Alzheimer, hvorfor de giver Alzheimer? Og det ved vi faktisk. Vi ved utrolig meget om det. Vi ved, at der ophober sig 2 specielle typer proteiner, og det er amyloid og tau. Amyloid danner plaques uden for cellerne, og tau danner tangles inde i nervecellerne. Hvorfor bliver de der? Hvorfor kan hjernecellerne ikke bryde dem ned? Hvorfor er det specielt de her proteiner? Det ved vi faktisk også. Og det er fordi både tau og amyloid, de er proteiner, der har tendens til at aggregere, hvis de sidder for længe. Så hvis man laver en opløsning af amyloid, sætter det i køleskabet og kommer tilbage den næste dag, så ser det sådan ud. Så der er nogle proteiner, der har tendens til, at de lange proteinstrukturer simpelthen aggregerer. Og så snart de er aggregeret, så er det langt vanskeligere at fjerne dem, end hvis de flyder rundt og løst. Så hvad ved vi mere om Alzheimer? Vi ved meget om det, altså igen, vi ved meget om det. Vi ved også, at det starter i hippocampus, der er det område, vi bruger til at huske med. Så det første symptom på Alzheimer, og ens risiko for Alzheimer stiger eksponentielt med alderen. Så det er virkelig sygdom af aldring. Det starter her på campus, patienten har svært ved at huske, så spreder det sig i løbet af et par år, og det er de her sådan aggregater, der spreder sig. De bliver simpelthen startet, de bliver sået i hippocampus, og så spreder de sig omkring til hele hjernen. Efter hippocampus, så begynder de at forme sig i Broca's area, og det er det område, vi bruger til at forme sprog, så patienten får svært ved at huske ord. Så spreder det sig i løbet af de næste par år til prefrontal cortex. Det er det område, der er meget vigtigt for at forstå logiske tanker. Og det vil sige, at patienterne får svært ved at forstå nye koncepter, og lave planer og løse problemer. Derefter så spreder det sig til mange dele af hjernen her. Det næste område her, det er det område, vi bruger til at forstå, hvad vi hører og ser og lugter og føler. Og på det tidspunkt, der begynder patienterne, og det er 6 år inde i sygdommen normalt, omkring det tidspunkt, der begynder patienterne at få hallucinationer. Dernæst så påvirker det områder, der bestemmer vores følelser. Og patienterne vil meget ofte på det tidspunkt bryde ud i vredesudbrud, eller begynde at græde, uden der er nogen grund til det, så vidt omgivelsen kan forstå. Så breder det sig til områder efter det, der simpelthen udslætter de ældste og mest værdifulde ting, vi husker, og patienten mister sin identitet. Samtidig så begynder det at afficere de områder, vi bruger til at holde balance og bevæge os med, og patienten sidder i rullestol. Og til sidst så afficerer det de områder, der bliver brugt til at kontrollere hjertet og åndedræt, og patienten dør. Og det uhyggelige ved Alzheimers sygdom, det er, at det er næsten som cancer, fordi når de her plaques og tangles først er sået i hippocampus,
er der ingen vej tilbage. Vi har ingen behandling, og patienterne vil dø efter 8-10 år, uden at pårørende eller læger kan gøre noget ved det. Så hvorfor er det her så skadeligt? Hvorfor er de der plaques og tangles så skadelige? Det ved vi også. Så det er det, der er frygteligt, at vi ved faktisk enormt meget om det her, men vi er stadig ikke vant eller i stand til at behandle det. Det vi ved er, at når vi laver sådan en bunke af skidt, som enten er plaques eller tangles, så vil det tiltrække andet skidt og de andre proteiner. Så proteiner, der normalt ikke aggregerer, vil blive tiltrukket til for eksempel amyloid-plaque. Det ser hjernen som noget, der er forkert. Det skulle ikke være i hjernen. Så hjernens støtteceller, det er mikroglier og astrocytter, de reagerer, de bliver aktiveret, fordi de begynder at forsøge at fjerne det her, de her proteinaggressioner. Så sker der det, at mens de bliver aktiveret, så man kan i sig betragte som et beskidt sår, så immunforsvaret er sat i gang. Og det begynder simpelthen, de her immunceller begynder at reagere. De frigør stoffer, som, der hedder cytokiner, som desværre er meget uheldige for nerveceller, der er de mest følsomme af alle vores celler i hjernen, ikke kan lide, og de begynder at dø over år. De dør, og det der er faktisk en vigtig ting at huske, når man taler om Alzheimer, er, at det her det er ikke mikroskopisk død. Det er faktisk virkelig voldsomt død. Så normal hjerne vejer omkring 1,5 pund. En Alzheimer-hjerne kan veje helt ned til 600 gram. Så vi kan tabe op til 40% af vævet. Det er fantastisk. Man kan se med det samme, når man ser på en Alzheimer-hjerne. Så det er ikke småting, der bliver tabt. Det er ikke mikroskopisk. Så man kan spørge om, hvorfor er det så svært at fjerne amyloid og tau? Og der er det, at vi simpelthen spurgte, måske er det fordi, at vi ikke har lymfekar her. Måske er der et eller andet system, som fejler, når vi bliver ældre, som normalt fjerner amyloid og tau. Og der var det, vi begyndte at tale om cerebrospinalvæsken. Så cerebrospinalvæsken, det er meget simpelt. Den bliver dannet inde i ventriklerne. Ventriklerne er hulrum inde i hjernen. Vi har 4 hulrum. Og der sidder en lille organ, der hedder corpus plexus, eller et lille væv, og det laver faktisk op til 600 milliliter cerebrospinalvæske hver dag. Det er ret meget. Det løber ud gennem et lille hul her, og så løber det ud og bader hjernen, og det er meget praktisk, fordi det beskytter hjernen mod slag. Efter tekstbøgerne, så løber cerebrospinalvæsken, den løber ud her omkring næsen, og den løber ud langs spinalkerne, men den løber aldrig tilbage i hjernen. Kan det være vigtigt for at fjerne proteiner? Måske, fordi I kan se, at vi har simpelthen strøm af væske herinde, og hvis amyloid og tau kunne komme ind i cerebrospinalvæsken, så ville de blive fjernet fra hjernen, og eventuelt komme ud i blodet, så leveren kunne degradere det. Men nu er det sådan, at hjernen den er et uhyre kompakt organ. Hjernen består simpelthen af billioner og billioner processer for mange forskellige celler, og for amyloid, der er meget lille, og diffunderer, skal det bruge diffusion. Og der beregnede meget smarte folk, at hvis amyloid skulle diffundere bare 1 cm gennem menneskehjernen, så ville det tage 100 timer. Og det er ikke en effektiv måde at komme af med sit amyloid, fordi at vi producerer tons af det. Der er en anden proces for transport af proteiner og andre ting, og det er convection. Og convection, det er meget anderledes. Convection er simpelthen, man kan sammenligne det med en flod. Og hvis man smider noget i en flod, så vil stofferne, man smider i floden, blive transporteret af flodens væske. Og det vil sige, at en lille båd og en stor båd vil flyde med den samme hastighed. Fordi at det er vandet, der trækker det. Så pludselig kan man have et lille og et stort molekyle, der bliver fjernet fra hjernen med den samme hastighed. Problemet er, kan det overhovedet ske i hjernen? Kan cerebrospinalvæsken blive kom tilbage ind i hjernen og ligesom rense det. Og der kan man sige, der var der noget i hjernens organisation, der tydede på, at det måske var rigtigt. Fordi hvis vi ser her på overfladen af hjernen, her, så har vi noget, der hedder subarachnoidalrummet. Og i subarachnoidalrummet, der er her, det blå, hvor der er væske, der ligger simpelthen væske. Så hjernen flyder rundt, og den flytter sig hver gang, vi bevæger hovedet. Og det skægge er, at de kar, der løber ind i hjernen, de er faktisk omgivet af et hulrum, der forbinder sig direkte op til cerebrospinalvæsken heroppe her. Det vil faktisk sige, at vi har en direkte
passage fra cerebrospinalvæsken op her i subarachnoidrummet og ned dybt i hjernen. Fordi menneskehjernen er jo faktisk virkelig, virkelig stor. Og vi kan ikke bare have væske, der diffunderer ind i et meget komplekst væv, fordi det vil være virkelig ineffektivt. Hvis vi skal bruge konvektion til at fjerne affaldsstoffer, så bliver vi nødt til at have rimelig hurtig væskestrømme. Det spurgte vi om, og vi spurgte om det er mus, fordi vi kan ikke undersøge, vi kommer til mennesker, men de første forsøg, det var mus. Og det vi gjorde, det var, at vi simpelthen tog en mus og puttede på et mikroskop. I det her tilfælde er den bedøvet. Og så injicerede vi ind i cerebrospinalrummet, så faktisk her. I kan se her, en af de ting, jeg vil sige, det er, at faktisk, hvis I kan se her, så sættes den her cerebrospinalvæske, den er altid bevæger sig. Hvorfor bevæger den sig altid? Det her, det er en helt normal scanning på en mand, der er 70. I ser, hvor meget det bevæger sig her. Hvorfor gør den det? Det gør den faktisk, fordi at hjernen får enormt stort supply af blod. Og de ligger sig, de fleste blodkar, de ligger sig på bunden af hjernen. Og de står der og bumper hele tiden. Og det gør så, at de sætter gang i væskebevægelser. Og det var derfor, vi troede, at vi måske kunne have convective flow. Så det vi gjorde for at undersøge de mus, der inviserede vi her i cisterna magna. Og det er bare et dejligt hulrum, hvor vi kan injicere uden at beskade hjernen. Så injicerede en lille smule farvestof ind her, og så vi op på toppen af hjernen. Kunne vi se, hvad der skete med det? Ville det bare løbe ud af hjernen, eller ville det løbe tilbage ind i hjernen? Så her der er opstillingen, hvor vi injicerer en lille smule grøn farvestof. Og i den her film, jeg vil vise, der har vi fyldt blodkarrene med et rødt farvestof. Fordi ellers ville vi se på noget, der var sort. Så nu kigger vi ind på hjernen, og hver af de her pile, de peger på et blodkar, der dykker direkte ind i hjernen. Og det var super vigtigt for os at kigge på det, fordi det er lige præcis dem, der har et hulrum omkring sig. Det er som donut-shaped tunnel, der ligger, hvor de forbinder sig direkte her. Det bliver kaldt det perivascular space. Så når vi injicerede et grønt farvestof, så vi noget, der var dramatisk. Og det var, at vi først så det grønne farvestof komme ind, og det følger et kar, der ligger på toppen af hjernen. Og den her film er kun 15 minutter lang, så det er en meget aktiv proces. Men prøv at se på, hvordan det i løbet af 15 minutter bliver fuldstændig det samme udenfor og indenfor. Så, og vi kan se, at de her kar først fyldes op. Og det passer præcis med, at vi har væsken flyder ned langs karrene for at komme dybt ind i hjernen. Vi lavede mange af de her film, og vi kunne også undersøge det på andre måder, så vi kunne injicere et lille farvestof og et stort farvestof her, og se, hvordan det fordeler sig. Og her der har vi faktisk slået dyret ihjel efter bare 5 minutter. Så meget, meget hurtig influx ind i hjernen. Vi har taget snit her og kigget på det. Og hvis vi kiggede og brugte elektronmikroskop, så kunne vi faktisk se, at det lå lige præcis omkring karret. Det var ikke inde i karret, det var ikke uden for karret, men lige præcis her i det perivascular space. Vi har også brugt microbeads, og det er nogle helt nye forsøg, vi ikke har publiceret endnu. Fordi vi kunne ikke rigtig kvantificere, vi kunne ikke bestemme, hvor hurtigt løber den her væske omkring karrene. Så her der har vi injiceret nogle små, vi kalder dem nanosfære, eller nanopartikler. Jeg tror, de er 5 nanometer. Og det vi gør, det er, at vi så imager og følger dem omkring et kar her. Og som I kan se her, så løber de nogle steder rigtig, rigtig hurtigt. Og andre steder, og det er specielt, hvor arterien ligesom bøjer sig, der løber de langsomme. Og denne her, fart, de løber med, den er så høj, at vi kan sige, at vi snakker om convection. Så det er rigtig transport, det er ikke bare diffusion. Og de løber altid i en retning, de løber aldrig i den anden retning. Så det er helt sikkert, at der er meget store væskestrømninger inde i hjernen, og det er så afbildet her. Så var det interessant? For mig var det super interessant, fordi jeg er interesseret i støttecellerne, i gliaceller. Og gliaceller, de laver faktisk det her perivaskulære space i hjernen. Så her der har vi et helt almindeligt kar, vi har skåret over. Og det er det endotelcellerne, og vi har blod herinde. Men i hjernen, der er der noget helt specielt. Der er det faktisk sådan, at alle gliacellerne, de sender endefødder, der går rundt omkring. De simpelthen omkranser alle karrene. Og det laver så det her helt specielle perivascular space, som man ikke finder andre steder. Og det vi tænkte, det var, at måske er det her perivascular space, måske er det lymfekar. Måske er det sådan, at Gud har taget for eksempel leveren, og taget det som et legohus,
fjernet det, taget lymfekarrene væk og bygget dem udenomkring her. Måske har det her perivascular space, det har faktisk funktionen af at være lymfekar. Og det, der var mest interessant, det var, at de her gliaceller, der sidder her, de er fuldstændig fyldt med vandkanaler. Så det var vist allerede for 50 år siden, at endefødderne, der sidder omkring karret, 50% af den overflade, det er vandkanaler. Og der var ingen, der forstod det, fordi at karret selv, endotelcellerne, har slet ingen vandkanaler. Så de vandkanaler, der sidder i gliacellerne, de er ikke til for at føre væske fra blodet ind til hjernen. De kan kun hjælpe med at føre væske fra det perivascular space ind i hjernen. Her kan I se, her vi farvet for vandkanalerne, og vi ser ikke selve karret, det er faktisk lige endefødder, der sidder omkring det. Så vi spurgte, om det var vigtigt for det, fordi at selvfølgelig, hvis vi skal rense hjernen, så hjælper det ikke noget, at væsken bliver ude i det perivascular space. Det er ikke der, der bliver lavet skidt. Alt skidtet bliver lavet inde i vævet, hvor vi har nervecellerne, der er meget aktive, når vi er vågne. Og for at bestemme, om det her det var vigtigt, så gjorde vi det, at vi arbejdede sammen med en gruppe fra Oslo, som har lavet en mus, som mangler vandkanalerne. Den hedder Aquaporin 4 knockout mus. Og så injicerede vi farvestoffer og sammenlignede mus med og uden vandkanaler. Og hvad vi fandt var, at der var meget mindre væske, der løb ind i hjernen, meget mindre grønt farvestof, hvis de manglede vandkanalerne. Så pludselig kunne vi vise en funktion af vandkanalerne, som folk ikke kendte før. Og på baggrund af det, så udviklede vi det, vi kaldte det glymfatiske system. Og vi kaldte det, fordi det er som et lymfesystem, men det er drevet af gliacellerne, for gliacellernes vandkanaler er helt afgørende for det. Og det fungerer faktisk meget, meget simpelt. Og en af de vigtige ting er, at det løber i én retning. Det løber ikke tilbage. Så det er et rigtigt system for væskebevægelse. Og det vi sagde, det var, at cerebrospinalvæsken løber ind slang arterierne. Arterierne står altid og pulser. Og det vil sige, at de kan drive flow ind. Det løber ind her, hjulpet af vandkanalerne i glias endefødder her, så løber det ind i vævet. Og som det løber ind i vævet som flod, så vil det tage alle de affaldsstoffer, der ligger uden om cellerne, med sig. Det vil simpelthen tage dem med sig, og de vil opsamle sig omkring venerne og så løbe ud. Det har jeg ikke vist nogen data for her, men det har vi vist i artiklerne. Vi havde mus, hvor vi kunne se forskel på arterier og vener, og vi kunne derfor vise, at det var en meget bestemt måde, de løb på. Så hvis alt det her er vigtigt, så må det altså også betyde noget for amyloid fjernelse. Ellers er det ikke vigtigt. Og det gjorde vi meget simpelt. Vi simpelthen injicerede en lille smule amyloid ind i hjernen, og så vi på, hvor hurtigt det blev fjernet i mus, der var normale, så de har vandkanaler, og i mus, der mangler vandkanaler. Og det var omkring halvt så langsomt. I kan se, det bare bliver inde i hjernen, det bliver ikke fjernet. Så derfor så konkluderede vi, at mindst 50% af amyloid bliver fjernet via det glymfatiske system. Siden Alzheimers sygdomme og andre neurodegenerative sygdomme, alle sammen er funktioner af aldring. Det er sygdomme af aldring. Så spurgte vi selvfølgelig det spørgsmål, er det sådan, at det glymfatiske system er mindre aktiv, når vi bliver ældre? Og desværre er det sådan, fordi hvis vi undersøgte her unge mus, de 2-3 måneder, så det svarer til 20 år, med nogen, der var 18 måneder, det svarer til omkring de 60 år, hvis det var mennesker, så kan I se, at der er meget mindre af farvestofferne, der løber ind. Så glymfatisk funktion er meget nedsat, op til 80% i aldring. Vi undersøgte også et andet system, eller en anden sygdom, der faktisk er epidemisk og supervigtig for den danske befolkning og for andre industrialiserede lande, og det er det, vi kalder vaskulær demens. Vaskulær demens giver anledning til nogle små bitte lesioner i hjernen, og 90% af 65-årige har en eller to små mikrolesioner i hjernen. De ved det ikke selv normalt, fordi at normalt giver de ikke nogen symptomer. Men de fleste i den ældre befolkning har de. Og det vi spurgte om, det var, vil de så påvirke det glymfatiske system? Vi spurgte det, for det vides, at der er en meget tæt sammenhæng mellem vaskulær demens og Alzheimer. Så de fleste patienter har forskellige blandinger af vaskulær demens og Alzheimer. Så det vi gjorde, det var, at vi tog og injicerede ind i et kar til hjernen, der injicerede vi små kolesterolkrystaller, så kolesterol,
omkring 60 mikrometer. Det vil så løbe ind i hjernen via det kar, og det vil simpelthen bare sætte sig, når det kom til kar, der var for små til at kunne lade det videre. Så de her små mikroinfarkter eller små lesioner, de kommer, vi ved slet ikke, hvor de kommer, men de kommer et eller andet sted. Og når vi så kiggede på det, så fandt vi, ja, her har vi mikrolesioner, og det er en uge efter, vi har injiceret dem, og vi kan genkende de her mikrolesioner i det her dyr på, at vi har immunceller, der er invaderet det, der er farvet rødt. Det er mikrogliacellerne. Men resten af hjernen kan altså ikke fordrage at få sådan nogle små lesioner. Igen, det er som et sår, den reagerer på det. Så astrocyterne eller de andre glierceller, de reagerer og bliver reaktive og begynder at frigøre cytokiner her, der er skadelige for nervecellerne. Men vores spørgsmål her var, hvad sker der med det glymfatiske system? Vil det kun være inde i lesionerne, at vi har nedsat glymfatisk funktion, eller vil det være i den samme del af hjernen, i større dele af hjernen? Og det vi fandt, når vi injicerede et grønt farvestof, det var, at store dele af den samme side af hjernen havde meget nedsat glymfatiske flukse. Og det mener vi måske kan forklare sammenhængen mellem vaskulær demens og Alzheimer. Fordi hvis man har de her små lesioner, så nedsætter man sin clearance af amyloid mere, end hvis man ikke havde dem. Og det vil sige, at de her områder får højere, det er større risiko for, at amyloid vil ophobe sig her. Fordi det nedsætter det. Så når man kiggede på det, så tænkte man, det her det må altså være super relevant for at undersøge klinikken. Og vi kan selvfølgelig ikke undersøge mennesker, som vi gør på mus. Så derfor har jeg arbejdet sammen med Helene Benveniste, som også er dansker, men hun faktisk arbejder på Yale University nu. Og hun er ekspert i MRI, så det er en non-invasiv metode til at kigge på hjernen. Hun tog rotter, så hun ville prøve et andet dyreart. Hun ville ikke studere mus. Og i stedet for at injicere fluorescerende farvestoffer, så injicerede hun en kontrastagent i cysterna magna og kiggede på, hvordan fordeler det sig. Og det gjorde hun, fordi det var en teknik, vi kunne overføre til mennesker potentielt. Så her, den her film er 2 timer lang. Vi kan se, at kontraststofferne kommer ind, og de løber forbavsende hurtigt ind langs karrene i hjernen, og det er faktisk efter en halv time af influx er ligesom overstået, og så begynder det at klire. Så det er meget hurtigt, kan se her. Det løber ind langs karrene her. Det er det middle cerebral artery. På det tidspunkt så begyndte vi at tænke os om, at der må være noget galt her. Fordi det kan ikke være rigtigt, at hjernen faktisk fungerer som nyre og pumper så meget væske omkring. Det kræver enormt meget energi at pumpe væske omkring. Den kan ikke både gøre det, og vi er vågne, og vi kan bruge hjernen til at snakke med vores omgivelser. Det kan bare ikke være rigtigt. Og på det tidspunkt gik det op for os, det eneste vi har undersøgt, det er mus, vi har lagt i anestesi. De har alle sammen været anestesieret. Så vi sagde, at vi bliver nødt til at se, om det her system er aktivt, om væsketransport er aktiv, når vi er vågne. Og for det tidspunkt, der fik jeg 2 studenter i mit laboratorium, Lulu og Hongni, til at arbejde på det. De var begge ugifte på det tidspunkt, men de var op hele natten, og nu er de gift og har en lille dreng, der holder dem vågne. Så det var en meget god historie. Og han læser nu medicin, så jeg tror, hun tager sig mest af deres lille dreng. Men det de gjorde, det var, at det var jo så igen meget primitivt. Det de gjorde, det var, at de lavede sprøjter, så vi kunne sprøjte 2 forskellige farvestoffer ind på 2 forskellige tidspunkter. De har samme størrelse, de er bare forskellige farver. Og ideen var, at vi ville undersøge det samme dyr, når det sov og det var vågent. Eller når det var vågent, og vi gav det anestesi. Fordi vi ville ikke have, at man kunne sige, okay, det dyr var måske lidt anderledes end det andet. Det eneste, der skulle være forskel, det var søvn versus vågen. Og for at være sikker på, at vi vidste, hvad vi gjorde, så målte vi EEG i alle musene. Og den måde, man kan se på, at i og for sig diagnostisere, om mennesker eller mus sover og vågne, er på noget, vi kalder delta wave. Så når delta wave er lave, som her, så er dyret vågen. Her giver vi det anestesi, det er ketamin silacin, der for KX, så går det op. Så ved vi, det sover. Det er ikke generelt accepteret. Modsat, så kunne vi starte med et vågendyr, der sad på mikroskopet, og vi kunne vække det op. Og den måde, Lulu gjorde det på, var, at hun tog sin hånd ind og nussede med halen, og det kan de altså ikke fordrage, så vågner de op.
før vi gjorde forsøgene, så havde vi taget musene og trænet dem til at sidde på mikroskopet. Og det er altså noget, man kan gøre, fordi mus er faktisk meget venlige, og hvis man giver dem en lille smule sukkervand efter eller under det, så vender de sig til at sidde stille. Det er ikke alle, der kan, men ved at træne dem 3 eller 4 dage, så er de faktisk virkelig gået til at sidde stille ret lang tid. Og der er ingen af de her ting, der gør ondt på dem, så der er ikke noget, der skræmmer dem væk. Så her der er en af de første film, vi lavede, da vi begyndte. Og det er simpelthen, at vi har her det samme område i hjernen, og nu har vi fyldt blodkarrene med et blåt farvestof. Fordi vi kigger ind, vi vil bruge grøn for den vågne tilstand, for det glymfatiske, og rød for den sovende. Og den er igen 15 minutter lang. Så I kan se, igen følger det overfladekarret, og det dykker ind langs arterierne. Men der sker næsten ikke noget i det vågne dyr. Man kan se en lille smule grønt, der kommer ind langs det her. Så det er en fantastisk forskel. Og normalt, når man forsker i biologi i hvert fald, så er man ikke vant til at se kæmpe store forskelle. Så vi gentog det her mange gange, og vi brugte andre metoder. Vi brugte radioaktive substanser for at se, om vi fik en forskel. Men vi blev ved at se forskellen. Så det, vi i virkeligheden fandt, det var, at her vi byttede farverne om og viste det på en anden måde. Men i den vågne tilstand, så kom farvestofferne ikke ind i hjernen, og det vil sige væsken, cerebrospinalvæsken, kom ikke ind i hjernen. Når den sov, så kom det ind, og igen, det fulgte de store kar i det perivaskulære space. Det her, det var virkelig godt, men det var også virkelig utilfredsstillende for mig, fordi at det, vi prøvede at sige og fortælle omgivelserne, det var, at vi kiggede på noget, der var fungeret for hele hjernen på et organniveau. Og her, der kiggede vi på noget, der er 0,5 millimeter. Det er teknikken, vi brugte. Så siden da, så har vi udviklet en teknik, hvor vi kigger på hele hjernen. Og her, der ser vi ned på, faktisk på kraniet af en mus. Og det er de forskellige suturer her. Så vi har næsen her, og vi har cerebellum, lillehjernen her. Så injicerer vi igen farvestoffer, og så kigger vi på, hvordan de bevæger sig. Og nu ser vi pludselig noget, der er meget anderledes. Så her der kan vi se sovende tilstand. Så det er hele hjernen, vi kigger ned på her. Så I kan faktisk se karrene, hvordan det løber op for de forskellige sider. Filmen her er 1,5 time lang. Og husk på, det er det ikke blod. Det er simpelthen bare væske, der løber langs karrene. Så jeg synes alt, det er meget dramatisk, det der sker. Hvis vi så kigger i stedet for på den vågne, så ser vi, ja, der sker noget, men det er helt sikkert, at der sker meget mindre. Det når ikke rigtig ind i hjernen. Hjernen har lukket af for det. Så det er en meget dramatisk proces, der sker, og den sker kun i sovende dyr, og hvis vi giver dem anestesi. Så hvis man er vågen og bruger sin hjerne, så sker det ikke. Og det kan måske forklare, hvorfor hjernen bruger så meget energi, når vi sover. Det er simpelthen for, at den går ind i et andet stadie. I stedet for at være en hjerne, der bruger nervecellerne, så pludselig kommer gliacellerne ind og opfører sig som nyreceller og pumper alt det her væske omkring for at rense hjernen. På det tidspunkt spurgte Helene Benvenister og jeg om, hvordan kan det være, at det er så svært at sove, fordi vi rejser meget frem og tilbage over Atlanten, og vi ved, at det er utrolig svært at sove, hvis man er tvunget til at sidde op. Og så er det selvfølgelig også sådan, at alle dyrearter på nær strudser, alle dyrearter, og det er fluer og orme, de lægger faktisk hovedet ned, når de sover. Og det gør mennesker selvfølgelig også. Og på det tidspunkt spurgte vi om, måske er det glymfatiske system, ligesom lymfesystemet, at det er sådan, at der skal være, det er drevet af små trykforskelle. Måske skal vi simpelthen lægge ned for at få ordentlig rensning i hjernen. Så det kiggede vi på, så vi puttede dyrene, de var ikke sovende, de var anestesiserede. Vi puttede dem i forskellige positioner, og vi kiggede på det, og det vi fandt, det var, at vi renser hjernen langt bedst, hvis vi ligger på siden. Og det er faktisk den side, faktisk at sove på siden, det er 73% af mennesker sover på siden. Resten sover mest på ryggen, der fungerede vældig godt her på ryggen, men det her det virkede bedst, mens at ligge på maven er langt det værste. Det er meget, meget dårligt at gøre det på den måde, så det betyder helt sikkert noget at gøre det. Så kan man spørge, hvorfor det ikke blevet beskrevet før? Og selvfølgelig er det, fordi vi har nye midler i gang, eller vi har nye teknikker i gang. Men det er faktisk blevet beskrevet før, og det er både en sørgelig historie, men det er også en god historie. Så der var en ung forsker på Maryland Hospital, der hed Patricia Grady. Hun opdagede, at når hun injicerede et farvestof, de brugte, der hedder hårdfaskperoxidase, i enten katte eller hunde,
Så hun injicerede ligesom også ind i cerebrospinalvæsken. Og hvis hun kiggede på hjernen bare 4 minutter senere, så det var store hjerner, kiggede på hjernerne bare 4 minutter senere, så hun alle karrene, kunne man se. Og det var det her farvestof lå i det perivascular space. Hun publicerede det, og de store grupper var meget begejstrede for det. De gentog det, og de kunne ikke gentage det. Så de publicerede artikler, der sagde, Dr. Grady er forkert på den, og feltet døde. Patricia Grady, hun blev tvunget til at forlade forskning, og hun gik ind i, National Institute of Research på NIH, så det er den store institution, og blev i og for sig administrator af legater. Det var en god historie, fordi hun var knalddygtig, så hun blev faktisk leder af Institute of Nursing, og hun har implementeret helt nye metoder at behandle patienter i USA, der har smerte på grund af terminal kræft. Så på den måde gjorde hun virkelig godt. Men alt det, hun havde publiceret i 80'erne, blev glemt, fordi det var forkert. Det, der skete, det var, at de store grupper, de gjorde en fundamental fejl, da de prøvede at undersøge det her. Det, de gjorde, det var, at de lavede simpelthen et hul i hjernen, så de kunne se på farvestofferne. Og hvis man laver et hul i et low pressure system, der er blevet drevet af små trykforskelle, så fjerner man trykforskellene, og væskestrømmene forsvinder, og man ser det ikke. Så det var faktisk vist tidligere, men det tog 30 år genopdaget, og den eneste grund til, at folk troede på os, det var, fordi vi kunne vise film. Og det var derfor, jeg insisterede på at bruge min egen computer, fordi I ville ikke tro på mig, hvis jeg ikke kunne vise de her film, der var nu. Så kan man spørge, og det sidste, jeg har, det er, eksisterer det i mennesker? Ja, det gør det formentlig. For det første så laver menneskehjernen meget mere skrald, meget mere amyloid og tarv end nogen andre hjerne. For det andet så er den meget, meget større. Så hvis der skal være noget med rensning, så skal det være meget mere effektivt. Og der er kommet ud i 2 uafhængige, så det er ikke folk, jeg arbejder med, 2 uafhængige studier har vist, at det formentlig eksisterer. Det er en gruppe i Oslo, det er nogle radiologer. De havde en kvindelig patient, der havde et lille hul i knoglerne, så cerebrospinalvæsken løb ud. Når patienter har det, så er man lov til at injicere kontrastagenter ind i cerebrospinalvæsken og se på, hvor løber det hen, fordi så kan neurokirurgerne gå ind og reparere det hul, og patienten får det godt igen, fordi man har hovedpine, hvis man mister sin cerebrospinalvæske. Det gjorde de, og de fandt hullet og lukkede det, men det radiologerne gjorde, det var, at de spurgte patienten, om hun ikke bare ville blive scannet 1 time, men også blive scannet 4 timer senere. Og det de fandt, hvis de kiggede herinde i hjernen, der fandt de, at den blev videre, så det var mere signal, og det viser, at farvestoffet eller kontrastagenten løb ind i hjernen. Så det var bare et lille eksempel på det. Men så er der en gruppe i Finland, som har lavet noget, der er virkelig smart. Fordi problemet her, det er selvfølgelig, at vi får aldrig lov til at lave en diagnostisk test for det her, ved at skulle sprøjte noget ind i hjernen på mennesker. Det vil man aldrig få lov til at gå i grunden. Så vi bliver nødt til at undersøge væskebevægelser i hjernen, uden at være invasive. Og det, de her forskere har fundet ud på, det er noget, der jeg synes er vildt smart. Det er, at de bruger igen MR. De kalder det MRIG-teknikken. Så det er, de beder patienten uden kanyler, uden noget, at gå ind i scanneren og lægge meget stille i 20 minutter. Og så samler de en masse billeder op af hjernen. Og siden MR faktisk kigger på protoner, og det vil sige på vand, fordi protoner hænger sammen med vand i hjernen, der er så meget vand i hjernen, så faktisk så kigger de på vand i hjernen. Og for at kigge på meget hurtige hjernebevægelser, så gør de det, at de faktisk tager 10 scanninger hver sekund af hele hjernen. Og selvfølgelig så er signalet enormt svagt, så de kommer ud med billeder, hvor hver pixel er kæmpestort. Men de bliver ved at gøre det, og de samler op tetabyte af observationer her. Og så tager de alle de der billeder, der er helt usorterede, og sorterer dem efter, hvornår hjertet slår, fordi vi ved, at hjerteslagene er det, der får arterierne til at pulse, og de sorterer dem efter, hvornår patienten ånder, og det er simpelthen bare, at de sætter noget faktisk her omkring maven, så de kan mærke åndenbevægelsen. Og når de så gør det, så sorterer de alle de her billeder, så de starter, når hjertet slår, eller de starter, når man begynder at ånde. Og her så får de sådan nogle, synes jeg selv, nogle fantastiske bevægelser af vandbevægelser i hjernen på her en patient, der er normal. Eller, så det er ikke en patient, men en forsøgsperson, der ligger her. Meget store vandbevægelser.
Hvis de sorterer dem efter, når de ånder, så får de en helt anden dynamik af væsken. Så jeg mener, at det her det kunne bruges, hvis det bliver videreudviklet som et diagnostisk test, hvor man måske kunne gå ind og kigge på folk efter, for eksempel når de er 50, og se på, vil de have en større risiko for at udvikle demens, fordi deres lymfatiske system ikke er så effektivt til at fjerne amyloid. Man kunne for eksempel også bruge det i skadestuen, efter at børn kommer ind og slået hovedet, fordi nogle af de børn får mange men af hjernen. Men lægerne, der står i skadestuen, ved ikke, hvem det er. Det er meget få af børnene, der kommer til at lide af de her posttraumatiske symptomer. Og selvfølgelig grunden til, at lægerne ikke ved det, det er, fordi man kan ikke se på hjernen. Man kan ikke se, hvor meget der er ødelagt. Og der kunne man måske bruge en diagnostisk test som det her for at se, fordi vi ved i mus og i rotter, at hvis man slår hovedet, så holder det glymfatiske system op med at virke i flere dage efter. Så det sidste, jeg vil snakke om, det er det sidste slice. Det er, hvorfor er søvn så vigtigt? Og der tror jeg, at min kollega i St. Louis, han har faktisk vist det på den bedste måde. Og det var, at han tog igen mus. Og han tog mus, der er en Alzheimer-model. Så det vil sige, at de overudtrykker amyloid. Og han kiggede på musene her normalt. Og så tog han deres søster og brødre og udsatte dem for lidt søvn i 3 uger. Det var ret svært. De fik kun lov at sove 3 timer hver dag i 3 uger. Så det er meget svært. Det er ikke normal søvndeprivering. Men det han fandt, at på bare 3 uger, så udviklede der sig kæmpe amyloidplak, fordi de ikke kunne fjerne det. Og det tror jeg selvfølgelig. Det er ikke vist, men det tror jeg, er fordi det glymfatiske system ikke fungerede. Så der tilsvarende undersøgelser i mennesker, der viser, at hvis man har en dårlig søvn, hvis man er skifteholdsarbejder, har man langt større risiko for at udvikle Alzheimer. Så i og for sig, det vigtigste ved det, jeg ville snakke om, det er, at søvn er ikke bare, når hjernen holder op med at fungere, og vi ligesom reparerer os selv. Søvn har en helt distinkt funktion, som vi ikke kan gøre, når vi er vågne, og det er at gøre rent. Hvorfor er det så sådan, at hjernen som det eneste organ ikke både kan gøre rent og bruge sig selv? Det ved vi ikke, men det er et meget interessant spørgsmål, og det er formentlig fordi, at hjernen er vores mest kritiske organ, og det lever helt derop, hvor det altid er aktivt. Fordi et splitsekund af en forkert beslutning på en vej, eller når man kører bil, betyder død. Så det vil sige, at hjernen skal være fuldstændig op på mærker, når vi er vågne og bevæger os omkring. Og det gør sikkert, at vi ikke kan have væske, der flyder gennem hjernen. Hvis vi havde det, så ville nervecellerne jo ikke kunne kommunikere godt, fordi nervecellerne de har synapser, hvor de kommunikerer. Hvis der pludselig var væske, der løb mellem det, så ville man tage de transmittorer, de snakker til hinanden med, og fjerne dem, så de kunne påvirke den næste synapse. Så det kræver sikkert, at hjernen ikke tillader væskebevægelse, når vi er vågne, men den gør det, når vi sover. Så det vigtige er, at vi behøver søvn, fordi det er en helt livsnødvendig opgave, og hjernen går i og for sig ind i et andet stadie. Det bedste måde at sige det på er, at vi kan ikke både forberede os til at holde en fest og underholde gæsterne. Det bliver ikke godt noget af det i hvert fald. Så lige meget hvad, vil bare takke. Jeg tror ikke, jeg behøver at snakke om, hvem der har gjort det. Jeg har nævnt de vigtigste. Måske vil jeg lige nævne Jeffrey Liff, som startede de glymfatiske undersøgelser med mig, og nu arbejder han i Oregon. Så tak for at lytte til mig, og tak for at komme her.